Harry Cotton. Godmorgen venner, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en what I eat in a day, og jeg skal altså lige til at spise min morgenmad, som består af havregrød. Jeg har faktisk lige holdt en lille pause med havregrød, men er nu kommet tilbage til det. Jeg ved godt, at det også var det, jeg spiste i min sidste what I eat in a day, men altså det er det, jeg spiser i dag i hvert fald. Jeg tænkte i går aftes ret spontant, at jeg ville filme den her video i dag. Det bliver altså bare som altid sådan, hvad jeg nu finder på at spise. Jeg plejer faktisk at have en madplan sådan til aftensmaden, men det har vi heller ikke rigtig i dag. Det var meningen, at jeg skulle spise sammen med min veninde, men det kunne ikke alligevel, så nu skal jeg lige finde på, hvad jeg skal have. Men det kommer senere. Nu skal jeg i hvert fald til at spise min morgenmad. Simon har faktisk også lavet en kop te til mig, som jeg også skal drikke, og så tænker jeg faktisk også, at jeg skal tage et glas vand bagefter. Det er i hvert fald det første måltid i dag, og så håber jeg egentlig bare, at I har lyst til at se med. Klokken den er nu blevet 11:30, og jeg tænker, det er ved at være tid til noget frokost, fordi jeg er rimelig sulten. Jeg har egentlig ikke sådan spist noget mellemmåltid nu her til formiddag, og det plejer jeg sådan set heller ikke at gøre. Det er så også derfor, at jeg er meget sulten nu, men når jeg tænker tilbage på dengang, jeg sådan gik i skole, og sådan, så ville jeg i hvert fald helt klart have spist et mellemmåltid ved 10-tiden, og især når det er, jeg sådan har spist tidligt morgenmad. Jeg spiste morgenmad i dag omkring klokken 7:30, og så har jeg altså ikke spist noget siden. Jeg tror sådan forskellen på dengang, jeg gik i skole og altid sådan har spist mellemmåltider der omkring klokken 10 eller sådan noget. Og så i forhold til nu, det er simpelthen, at når jeg har været i skole, så har jeg måske kedet mig lidt, og så tænker man sådan på mad, fordi at det er sådan noget, man kan glæde sig lidt til og se frem til. Og nu hvor jeg ligesom arbejder herhjemmefra, så laver jeg ligesom nogle ting, jeg synes er lidt mere interessante og sjove, tror jeg. Og sådan automatisk, så tænker jeg bare ikke på, hvad mit næste måltid sådan skal være, agtigt. Jeg bliver nemlig spurgt sådan, om ikke jeg spiser flere små mellemmåltider i løbet af dagen. Jeg plejer egentlig sådan at spise, når det er, jeg er sulten, og det er jeg i hvert fald også nu, så jeg skal til at have noget frokost. Ofte så plejer jeg sådan at spise frokost ved 12:01. Tiden. Det er måske også, fordi jeg nogle gange spiser lidt senere morgenmad, end hvad jeg har gjort i dag for eksempel. Men jeg skal ud og drikke kaffe med min veninde Claudia her ved 2-tiden. Det kan være, at jeg også skal have en lille bolle eller kage eller sådan noget, når vi skal ud. Og vi skal allerede drikke kaffe ved 2-tiden. Så jeg tænker sådan godt, at jeg kan spise min frokost nu. Og faktisk til frokost i dag, der skal jeg have noget pastasalat, fordi jeg kogte noget pasta i går. Så jeg tænker lige hurtigt at bikse noget sådan salat i. Og så lidt dressing om, og så er der altså et stykke frokost til mig. Det er i hvert fald mega lækkert lige at have noget kogt pasta inde i køleskabet, så man ikke skal til at koge det, og så man ikke sådan synes, det tager for lang tid at lave. Så det får jeg altså lige hurtigt fikset sammen. Jeg har altså bare lige skåret en tomat, så har jeg en halv dåse majs, og så har jeg altså det her salat i posen, som bare er klar og skyllet. Så er det egentlig bare at blande det hele sammen med pastaen og putte lidt dressing over. Nu bruger jeg lige kebabdressing i dag, fordi det smager ret godt. Og så har man altså en pastasalat. Jeg ved ikke, om det er nemmest sådan at blande pastaen rundt med dressingen hernede i. Så er det bare op på tallerkenen med det her. Nu har alle pastaerne i hvert fald lige fået noget dressing om sig i forhold til, hvis man skulle prøve at blande rundt på tallerkenen. Så hælder vi lidt majs over. Og så til sidst tomaterne her.
Og så var der altså lavet en pastasalat her på under 5 minutter. Det er i hvert fald super nemt og smart, hvis man lige har kogt pastaen i forvejen og bare har den inde i køleskabet. Så for eksempel hvis man har fået pasta aftenen før, så kan man lige koge en lille smule ekstra og så gemme det. Så har man i hvert fald til frokost her. Så det her, det er altså min frokost i dag, og den vil jeg få spist. Jeg skal også lige have et glas vand til, tænker jeg. Og så holder jeg lige en lille pause fra min arbejdsdag og får set noget serie, tror jeg. Så kan jeg i hvert fald lige nå at få arbejde lidt mere efter jeg har spist, inden jeg skal ud og drikke kaffe. Men jeg vil skynde mig at få spist min frokost nu, fordi jeg er mega, mega sulten. Jeg er altså blevet færdig med at spise min frokost nu, og så har jeg lige lavet mig en kop te, fordi jeg fryser helt vildt lige nu. Så jeg tænkte, at en kop te lige kunne varme lidt. Og jeg skal lige tage mit tøj lige nu. Jeg har bare lige taget en strik ud over den her skjorte, jeg havde på, fordi det var så koldt. Mine hænder er virkelig frosne, så jeg tænker, at en kop te må lige kunne hjælpe lidt på det. Og den te, jeg drikker, det er fra Perks Tehandel. Min mors yndlings, og derfor også grunden til, at jeg drikker det. Så det er lige den eneste, jeg har tilbage af min te lige nu. Jeg skal have købt noget mere snart. Men den, jeg drikker, hedder Panyong. Ellers er deres chokoladete også ret god. Men jeg venter egentlig bare lige på, at min te den trækker færdig. Jeg føler virkelig, at jeg ligner en anden skolepige med det her outfit lige nu. Men jeg tror, at min te er færdig med at trække, så jeg tager bare lige teægget ud. Og der er faktisk også et par stykker af jer, der har spurgt på mit teæg her. Det er sådan et silikone, et tror jeg, og så er det altså fra Norman Copenhagen. Står måske lige på hovedet her, men det er i hvert fald mega smart det her. Både fordi, at så bruger man ikke de der engangsnogen, som man bare smider ud efter, men også fordi, at sådan de der teæg, man sådan klemmer på, og så åbner den dem der i metal. Der synes jeg sådan, at teen den ryger ud, så der er meget sådan grums ned bunden, og det synes jeg ikke, der sker med den her. Prøv at søge på Norman Copenhagen teæg på Google, så skulle den nok dukke op. Men jeg vil egentlig sætte mig hen og arbejde lidt videre. Jeg skal have skrevet en pakkeliste til Dubai. Jeg tager til Dubai nu her. Når I ser den her video, så er det i morgen, jeg tager afsted, og jeg skal også nok få filmet en pakke med mig, og den kommer i hvert fald ud på lørdag forhåbentlig. Så jeg vil lige sådan få mig et overblik over det, og så vender jeg tilbage, når jeg skal have noget at spise igen næste gang. Det bliver nok nede på lavkagehuset, tænker jeg. Så kom vi på lavkagehuset, og jeg har bestilt en latte og en af deres teboller. Det er jeg seriøst cravet i så lang tid nu, og nu har jeg endelig fået den. Og vi er sammen med hende her, som altid. Så jeg skal drikke den her kaffe og spise den her bolle nu. Jeg håber, vi virkelig kan høre, hvad jeg har sagt, fordi der larmer rimelig meget herinde. Sikke, du rører, hva'? Det gør det. Tager du en højtaler med, eller skal jeg tage en højtaler? Skal du da have en højtaler med? Ja, jeg har sådan en lille en. Jeg har også en lille en. Jeg vil smække to. Vi er blevet færdige på lavkagehuset, og jeg havde virkelig lyst til at købe en romkugle, men jeg gjorde det ikke. Jeg spiste min tebolle, og så tænker jeg faktisk, at jeg vil bage kage her senere måske. Men nu skal vi lige gå lidt rundt hernede i byen, og så skal vi vel hjem. Yes, så skal vi hjem bagefter, ja. Jeg er på vej i fitness lige nu, og så er jeg lige ved at spise sådan en muesli bar herinde. Klokken den er 20 minutter over 5, så det er sådan lidt sent, og jeg magter på ingen måde at tage fitness lige nu. Men jeg tænker, en lille træning er bedre end ingen træning. Så jeg vil lige tage skojakke på, og så skal jeg spise resten af den her på vejen derned. Og så skal jeg altså lave mad, når jeg kommer hjem, fordi så er det vist også ved at være sådan aftensmadstid. Jeg skal spise alene i dag, fordi Simon han er på arbejde. Men jeg vil egentlig bare lige vise jer, at jeg spiste sådan en jordbærmysli bar. Jeg ved, det er bare det der mysli plus, tror jeg det her. This one, som man kan købe i Netto og Fakta og alle mulige andre steder, tror jeg også. Så sådan en spiser jeg lige for lige at have lidt mad i maven, og for lige at få en lille smule energi, inden jeg skal træne. Så jeg skal egentlig bare lige have en jakke på, og så er det at komme afsted. Men vi ses i hvert fald, når jeg kommer hjem og skal til at lave aftensmad igen. Jeg er kommet hjem fra min træning, og det var en mega god træning, så jeg er virkelig glad for, at jeg tog afsted i dag. Lige nu der er jeg i gang med at lave vores aftensmad, og klokken den er 8. Så det er lidt sent i dag, men altså sådan er det, og Simon han kommer hjem om lidt over en time. Jeg tror dog, at jeg når sådan at spise inden, fordi jeg er sulten. Men jeg er sådan set også i gang med at bage kage. Nu skal jeg vende jer om, så I kan se, hvad der foregår. Jeg er ved at bage min traditionelle banankage, hvor der altså lige skal choppes noget mørk chokolade i. Så kan den nemlig komme ind i ovnen, når jeg skal til at spise. Og så herover til aftensmad i dag, der står den altså på sneen her. Jeg har lidt dårlig samvittighed, når jeg spiser sådan noget færdiglavet mad-agtigt. Selvom jeg ved godt, det ikke er helt færdiglavet, men stadigvæk. Også fordi, at jeg kan faktisk lave det her sådan selv. I ved, hvor det ikke er fra sådan en pakke her, men hvor man bare sådan tilsætter ingredienserne. Jeg tror, vi købte den her på tilbud. Eller vi købte den i hvert fald på tilbud, det er helt sikkert. Og så er den egentlig bare stået op i skabet til en dag, vi skulle kunne lave noget nemt. Så det er altså det, det står på, og det er hernede i gryden. Jeg skal løfte låget, så I kan se.
Det er bare sådan en risret med noget kød i og sådan krydderier og sådan lidt. Så lige nu der venter vi egentlig bare på, at vandet her, der er i, det ligesom forsvinder. Så det skal lige stå og simre i 7 minutter mere eller sådan noget, tror jeg. Og så hernede i ovnen, hvis vi måske lige skal kigge til dem, der har jeg lidt rodfrugter stående. Det er dem her, som jeg har købt i Netto. Så det er bare nogle frosne rodfrugter her, som var lidt nemt at lave, tænkte jeg. Det er sådan lidt i stedet for, at vi bare altid får den samme salat, som vi plejer. Så kunne det være lidt sjovere med det her, tænkte jeg. Så det er sådan det, aftensmaden består på. Og så er der jo selvfølgelig kage til dessert herovre. Så den vil jeg også lige få lavet færdig. Og så skal jeg selvfølgelig nok lige vise jer det færdige resultat af aftensmaden her. Nu blev maden altså færdig, som I kan se. Jeg synes, det er sådan lidt halvkedeligt i dag, men altså, de dage er der jo sådan set også. Så jeg vil egentlig bare tage noget af det her over på tallerkenen. Sådan her. Og så skal jeg selvfølgelig også lige have lidt rodfrugter, og så er jeg klar til at spise. Så blev min aftensmad altså klar, og jeg har også lige lavet et lille glas vand. Og så resten herovre, der står der til Simon, når han kommer hjem. Så jeg vil altså få spist, og så skal jeg se noget Grace with Verden imens. Jeg tror, jeg mangler 3 afsnit for at være færdig med den aller sidste sæson, der ligger inde på Viaplay. Og så er der jo sådan set en sæson mere, hører jeg. Men den ved jeg ikke lige, hvor jeg kan se. Forhåbentlig så kommer den på Viaplay på et tidspunkt snart. Men kagen, den er forresten også sat i ovnen, og den skal jeg selvfølgelig også spise noget af senere. Så det opdaterer, når jeg skal spise noget af den. Så blev det altså kagetid, og jeg har skåret mig et stykke kage her og lavet en kop te. Så det bliver nok mit sidste måltid for i dag. Jeg skal dog ikke udelukke, at jeg tager et stykke kage mere. Jeg har lige fået sat jer her i skabet. Jeg tænker nemlig lige, at vi skal smage på kagen. Bare lige fordi, at det er lidt sjovt, og fordi at mine bananer var meget brune. Lad mig bare sige det sådan. De har ligget i køleskabet, men jeg synes stadigvæk, de var meget brune. Så jeg glæder mig så lidt til at smage, om den er god stadigvæk. Den ser i hvert fald ret god ud, men lad mig smage på den og se. Den er i hvert fald godkendt, den her. Jeg synes faktisk, den plejer at være bedst dagen efter, men det er fordi, at chokoladen sådan lige når at sætte sig. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det, men lige nu der er chokoladen sådan stadigvæk smeltet. I morgen så er det sådan nogle klumper af chokolade, og det er ret lækkert. Men jeg vil sætte mig hen og spise min kage og drikke min te, og så skal jeg altså i seng bagefter, så jeg tænker at få afsluttet den her video nu. Og så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med. Det er jeg rigtig glad for. Husk, at I kan gå ind og følge med på min Instagram, hvor jeg altså både har sådan et lille highlight, hvor der står mad, og der gemmer jeg altså opskrifter og så videre inden, som I kan swipe op og se. Ellers så poster jeg sådan også rimelig meget på min story omkring, hvad jeg spiser af og til. Så hvis I er interesseret i det, så kan I hoppe ind og følge med på min Instagram, hvor jeg bare hedder Louise Marlene Hansen. I er selvfølgelig også velkommen til at abonnere her på kanalen, fordi det her, det bliver i hvert fald ikke min sidste What I Eat in a Day. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!